andre mennesker, at jeg tror, jeg vil gerne hænge ud med mig selv. Tror jeg er mit bedste svar. $100.000 kroner, man kan bruge dem på mange ting. Man kan bruge dem på røgelse. Man kan bruge dem på røgelse primært. Tror jeg vil bruge. Jeg vil ikke have noget imod, at folk vil se, hvordan jeg er. Altså, jeg er ikke bange for at stå i dårligt lys. Tværtimod, jeg kunne godt tænke mig at gøre et godt indtryk på mennesker. Jeg kunne godt tænke mig, jeg har nogle leveveje, jeg synes er meget vigtige for mig. Ting jeg går ind for. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud til befolkningen med det. Jeg er dybt religiøs. Fuck. Ja, den jeg er, og det er pis fedt altså. Det er ikke noget, jeg går og praler med sådan rigtigt. Slet ikke, nej. Jeg er sikker på, at folk kan få lov til at se mig som den jeg er, og synes, det er pis fedt. Den er oppe, så det går ind. Billet. 100.000. Jeg tror på at kunne vinde det her. Jeg tænker mig at med, at jeg køber en Audi. Den fedeste Audi. Fuck! Jeg elsker biler. Jeg er typen, så har jeg bil og lækre damer. Det kan jeg, sådan er jeg bare. Altså, det er pisfedt. Fuck er billet. Jeg har glemt billet. Hvorfor er det billet? Så stod jeg og sagde, ikke billet. Jeg har ikke billet der. Og så kommer der, fuck! Prøv at være David. Så for sagen. Ja. Fuck! 100.000? Wow! Det er som om, at 100.000 har jeg aldrig haft før. De er der bare. Wow! Fuck, det er fedt det her. Det synes jeg virkelig holdt. Det er... Det er fedt. Drenge. Kæft, mand. Hold kæft, mand. Fuck, hvor er det griner. Jeg synes, det er fedt det her. Ja. Jeg er blown away. Og pigerne? De kommer. Så kan man jo... Pigerne, fuck, jeg klager. Som om, at Andy, han er bare sådan en fisk, der bare spræller hele tiden. Hele tiden. Det er som om, da jeg mødte de andre, så... Ja, det er en følelse, jeg ikke har prøvet før, jo. Det er nye mennesker, der rører mig. Det er som om, at Troels, han er underlig, men han er en flink fyr. Jeg kan lide ham, kan jeg. Jeg tænker omkring det her, det er vigtigt for mig, at vi alle sammen både har plads for at være her. Så er vi her lige pludselig. Fuck. Ja. Så er vi sgu her. Ja. Jeg håber også på, at der kommer nogle søde piger. Fuck! Ja. Fuck, der glæder dig helt vildt, kylling. Kylling, får du fisk? Får du spise? Det går godt, Ja. Ja, det gør jeg. Nej, dreng, vi skal også være søde ved kyllingen. Kyllingen, det er som om jeg har lyst til at bage ham i ovnen. Jeg kan ikke bruge ham på holdet længere. Jo, det er vigtigt. Det kan godt være din. Det er karma. Jeg så meget gerne Andy i stolen i den her uge. Lige nu så står det til, at Kim han ryger ud, og det vil jeg meget gerne komme udenom. Men jeg mener, at Kim er... Jeg har stadig muligheden for at røre Kim. Jeg tror stadig på, at jeg kan ændre Kim. Andy kommer i helvede. Og jeg tror ikke, der er... Jeg tror ikke, der er meget mulighed for at redde ham. Jeg havde helst set Andy ude. Der er ikke en god vibe herinde. Kim, jeg har det bedre med Kim. Det er også derfor, jeg er rigtig nederen over, at Andy og Kylling er gået i alliance. Fuck, Kylling er grineren. Kylling, han var hver gang, at altid hvis der er noget grineren i huset, og vi er forskellige mennesker, alle sammen hver gang der er noget grineren, så Kylling, han er på pletten. Fuck, det er grineren. Altså Kim, han er fise. Kim, han er... Troels er pissegod til det, han gør. Han er pissegod, man kan mærke godhed, og det er pis godt, og det kan jeg godt lide. Jeg stemmer nok på... Jeg tror, jeg stemmer Kim ud.